Mit navn det er Christian Haldrup. Jeg er kordegn her ved Løgstør Kirke og sidder og behandler blandt andet dødsanmeldelser, hvor der bliver planlagt kirkelige handlinger med bisættelser og begravelser. Det er sådan, at i 2018 der fik vi bygget vores nye sognehus her, hvor der også er en kapeldel. Og der valgte man at få et 4-kiste kapelkøl, som kirkerne her omkring, især i de 12 kirker, benytter sig af. Bedemændene har selv nøglen til kapellet, så de kan benytte sig af at sætte kister i kapelkøl. Udviklingen går jo på, at der går længere tid fra dødsfaldet og så til, at den kirkelige handling, bisættelsen, begravelsen, den bliver så udført. Og det giver et pres på kapaciteten på kapelkøl. Vi har samtidig fuldt belagt, og det vil være ønskeligt, om der var flere kirker, der måske tog op og kunne få etableret kapelkøl i forbindelse med deres kapeller.